Hej, jeg hedder Tina Krøyer. Den 9. april, der kan du komme til workshop her hos mig på Koldinghus, og vi skal lave kratpapirblomster. Og det kunne fx være sådan nogle som dem her. Og hvis du kommer på kursus her i kratpapirblomster, så får du lært at lave de allermest grundlæggende teknikker. Og når du har styr på dem, så kan du gå hjem og lave de vildeste blomster bagefter. Det er fx herinde i midten af blomsten, der sidder der altid nogle støvdrager, det er dem vi starter med. Så putter vi kronbladet udenpå. Og så afslutter vi og gør stilken pæn og levende at se på. Jeg vil gerne give den fornøjelse videre, det er at arbejde med hænderne. Og arbejde, hvis man tegner, så arbejder man jo i 2D i højde og bredde, men når man går ud i blomsterne, så er man pludselig i 3D, så har man også dybden med. Jeg har 40 forskellige farver med at vælge mellem, og det er en masse lækre farver af det italienske kratpapir, som jo er rigtig godt at forme. Så skulle du gerne tage en buket med dig hjem, og så skulle du også gerne have modet og lysten til at kunne arbejde videre derhjemme, fordi nu har du styr på de basale teknikker. Skal man være dygtig til at arbejde i papir for at få noget ud af det? Overhovedet ikke. Man skal bare kunne bevæge en saks, og det kan vi jo alle sammen. Man skal overhovedet ikke være dygtig til det. Man skal bare have lyst til at prøve, og have lyst til at gå i gang, og så se, hvad der sker. Er der også noget i det for de, der er dygtige til det? For de, der er dygtige, der skal jeg nok give dem lidt ekstra udfordringer. Og så kan man jo se det, hvis man har lyst, når man først er kommet i gang og har fået styr på teknikkerne, så kan det jo gå temmelig meget amok. Det gør det for en del af os. Det er det også gjort for mig. For eksempel så har jeg i den her blomst, jeg har her, der har jeg faktisk brugt præcis de samme teknikker, som dem, I lærer på kurset. Den er bare blevet dimensioneret rigtig meget op. Der er støvdrager i, der er kronblade, og den er lukket af. Det eneste, I ikke får med på kurset, det er bladene, men resten af systemet er egentlig i princippet det samme. Den er bare større, så det kan man jo sagtens skalere op til. Hvordan startede din passion for de her papirblomster? Det startede med, at jeg var en tur i New York i 2018, og der opdagede jeg, at det var stort med papirblomster derovre. Jeg opdagede nogen, der lavede dem, jeg opdagede nogen, der sad og jeg opdagede dem rundt omkring i butiksvinduer. Og så kunne jeg pludselig huske, at da jeg gik i folkeskolen, der havde vi lavet påskeliljer med min formningslærer. Og jeg tænkte, det skal jeg simpelthen prøve igen. Jeg kunne også godt se det nøgne papir, så da jeg kom hjem, så gik jeg virkelig på jagt efter det her papir. Måtte have det hjem fra Italien, og så prøvede jeg. Og så gik det helt bananas for mig. Jeg var så skudt i de her blomster, og kunne slet ikke stoppe igen. Nu er der gået 4 år, og jeg er stadigvæk meget, meget solgt til dem. Sådan en som den her, som er en Rubens Montana Clematis. Og det er simpelthen noget med, at jeg sidder nogle gange med en blomst og piller den fra hinanden, og prøver at få den til at ligne den rigtige blomst. Og nogle gange så skal der lægges lidt til i stræk og i ekstra volumen. Og der tager jeg rigtig meget af min viden fra tøjbranchen og fører over på, hvad det er, man gør med blomsterne. Det kan også være, at jeg pludselig tænker, nu skal jeg prøve, om jeg kan lave sådan en digitalis her. Så jeg nyder rigtig meget. Jeg kan virkelig godt lide at gå ned i de små bitte blomster. Og det tror jeg, at det er der, man kommer til, når man sådan ligesom er kommet et stykke vej, og når man har fået styr på alle de store og de voldsomme her, så får man lyst til at gå ned og nørde i de her små nogle her, hvor man, her har jeg for eksempel siddet lige så stille, og kanterne er blevet penslet lige så forsigtigt med klorin for at få nogle lyse kanter og sådan noget. Og sådan går man jo, sådan kan man gå virkelig, virkelig langt ned i detaljen, når man er kommet så tilpas langt. Hvad er det for en følelse, du godt kan lide ved at sidde og arbejde med papirblomsterne? Det er helt klart det at gå i flow. Det er det at tabe fornuften, eller tabe tid og sted. Glemme, hvor man er, og så bare være fuldstændig inde i det her. Så forsvinder man ind i tankerne om, hvordan kan man egentlig gøre det på en anden måde. Og jeg har undersøgt det nu i 4 år, og jeg har brugt rigtig mange timer på det, og jeg har slet ikke fundet grænsen nu. Man kan jo lave alt i blomster. For eksempel har jeg en sådan en artiskok her, den er også lavet i kratpapir. Og så er den her altså, den er faktisk ikke ægte. Det er faktisk papir det hele. Så der er ingen grænser. Kan man lære at lave sådan en amaryllis på workshoppen? Nej, det kan man ikke. Det kan man ikke. Der skal man først lige øve sig lidt først. Og der er en masse teknikker, man skal have under huden, som er lidt yderligere. Men man kan komme i gang, og så kan man komme i gang så langt, så man kan begynde at eksperimentere selv. Du har skrevet en bog også, som man kan købe i vores slotsbutik. Jeg har fokuseret rigtig meget på, at man får de her teknikker lært, fordi det er de teknikker, der gør, at man selv kan arbejde videre.
så har jeg fokuseret på, at det skal være nemt at gå til. Så hver eneste blomst, der er her i, har tegnet beskrivelser, som jeg har lavet med vejledning. Og så er der også rigtig mange steder, der er der sådan en lille QR-kode. Og når man bruger den med sin telefon, så får man en lille film frem, hvor jeg sidder og viser den ting. Hvorfor har du lavet en bog? Det var egentlig lidt for sjov. Det var også fordi, jeg sad og lavede blomster hele tiden, og jeg var egentlig ret alene om det de første år. Jeg forsøgte at lave nogle små kurser, jeg forsøgte at få folk til at byde på, men der var ikke rigtig nogen, der syntes, at det var da fint nok, men så heller ikke mere. Og så tænkte jeg på et tidspunkt, nu skriver jeg simpelthen bog, for jeg ville så gerne dele det her med de blomster, for jeg var så bit af dem. Så fik jeg trykt 200, og så sagde jeg til min mand, hvis ikke vi får dem solgt, så må vi spise dem med mælk på. Og så satte jeg dem til salg i min webshop. Og inden de overhovedet var udkommet, der havde jeg de første 50 forhåndstilmeldinger og var helt målløs, fordi nu kunne jeg jo godt se, okay, der var nogen, der godt syntes, det her det kunne være sjovt. Kom det bag på dig? Ja, det gjorde det. Og det kommer stadigvæk bag på mig, og jeg må sige, den ensomhedsfølelse, jeg havde omkring at lave blomster de første par år, den er i hvert fald væk nu, fordi nu har folk forstået, at det her det er fantastisk.